Hej alle sammen og hjertelig velkommen tilbage til min kanal og til den her video. I dag bliver en dag i mit liv video. Jeg prøvede at lave en for 2 uger siden, tror jeg, men da jeg så skulle lægge alle klippene sammen, så var det et eller andet, der gik galt, og så ville den ikke gemme den. Mega irriterende. Men i dag laver jeg endnu en og håber på, at det hele lykkes. I dag der er det torsdag den 30. tror jeg, august. Og ja, i dag skal jeg faktisk noget en masse ting. Jeg er lige vågnet her hos min kæreste. Han er taget afsted, fordi han er begyndt at studere ind i København. Men jeg så bare videre, for jeg har egentlig fri i dag, hvis man kan sige sådan. Jeg skal i hvert fald ikke nogen steder hen, men jeg skal læse lidt op på min studie, og jeg skal lige lave nogle opslag med mit arbejde. Jeg arbejder jo for Riders Deluxe, som er en mega fed stor webshop, og der arbejder jeg med marketing, så det er mig, der laver opslag til Facebook, Instagram, nyhedsbrev osv. Det er mega fedt, og noget af det kan jeg lave hjemme. Derfor skal jeg lave lidt nu her, imens jeg bare lige sidder og slapper lidt af. Klokken den er vel ved at være 8:30. Og senere skal jeg ud til Fenja, og så får hun faktisk også dyrlæge. Så er klokken næsten blevet 10, og nu er jeg lige siddet og få lavet nogle opslag til Rides Deluxe. Og desuden så skal jeg ud og hente en pakke, måske 2 pakker i dag. Så der kan I også lige se, hvad der er i dem. Nu vil jeg egentlig tage hjem til mig selv, sådan til at jeg kan komme ud til Fenja. Det styrter regner derude, og Fenja har ikke fået lov til at komme ud, da hun er blevet lidt forkølet. Og jeg venter på, at jeg får et regndæk hjem fra Rides Deluxe. Men du skulle gerne komme lidt senere. Så det håber jeg, det gør. Det regner sindssygt meget. Og i går var det bare så fint vejr. Og nu skal jeg lige køre hjem. Jeg har lukket min kærestes bil. Yay. Så er jeg lige kommet hjem hos mig selv, og nu skal jeg til lige at have noget morgenmad. Okay, jeg er egentlig ikke særlig sulten, så I kan lige se, hvad jeg skal have til morgenmad. Det er så min morgenmad. 2 tomater, en æg og en banan. Som sagt, så er jeg ikke særlig sulten, så det bliver bare min morgenmad i dag. Se, hvad jeg lige kom hjem til. Jeg har ikke lige været herude ved min trappe ved hoveddøren. Vi har også en bagdør, som jeg altid går ind af. Og der kom en pakke hjem til mig, men det er ikke fra Rides Deluxe. Det her det er fra Kitago, så den vil jeg lige gå op og åbne, så jeg kan se, det jeg har fået. Jeg har fået et par ridehandsker og 2 nye af deres fleece-trøjer, så dem glæder mig rigtig meget til at se. Og se, om de ser lige så pæne ud, som de gør på deres billeder. Og jeg må nok hellere for en god ordens skyld lige sige, at de her ting, jeg har fået, ridehandskerne har jeg selv købt. Men de 2 fleece, dem har jeg fået af Kitago. Men jeg har selv valgt dem. Her kan I lige se pakken. Jeg glæder mig til at pakke det ud. Men I må vente med at se, hvad der sådan rigtig er i, indtil jeg laver en haul. Da jeg er i gang med at samle ind til en efterårshaul til min YouTube-kanal. Farverne er bare mega, mega flotte. Og handskerne kan I godt se, fordi ja... Det er bare nogle hvide stævnehandsker, jeg skulle redde med her i den her weekend. Men vi ved ikke helt. Jeg synes ikke, Fenja har været sig selv her den sidste uge. Hun har virket sådan lidt småtræt. Og ja, så derfor skulle jeg rigtig redde stævn over på Kalavegård i Randers. Men det har jeg valgt at melde fra til, indtil jeg ved, om der er noget galt med Fenja. Eller om hun bare lige skal bruge et par uger, hvor hun ikke laver så hårdt arbejde, til hun er klar igen. Så det var mega ærgerligt, men jeg skulle faktisk redde med dem her til stævnet. Men det må så vente til næste stævn. Men det er de 2 sweater, jeg har fået, eller sweater og fleece, tror jeg, jeg har fået af Kitago. De er mega flotte. Jeg glæder mig til at vise dem i min kommende haul, der kommer ud om 1 uge eller 2, eller hvornår de får filmet dem. Så har jeg lige hurtigt skiftet til ridetøj, bare blå Kitago-bukser og en sweater fra HV Polo. Nu vil jeg tage ud til Fenja og ride hende, og ja, lige ordne hende lidt. De seneste Nova-nyheder. Først skal vi lige have Pink og Taylor Swift. Hej Fenja! Hej Julie! Hej! Så er du der i læferegnen! Hvad? Kan du smile? Åh, du er så dygtig! Åh, du er så dygtig! Haps! Så skal jeg bare lige til at stride Fenja, og så vi kan komme ud og ride lidt.
så er hun næsten klar. Hun har fået underlag på fra Katago, sin springsadel og lidt gamasher på. Så er Finja klar. Nu skal vi videre ride lidt. Prøv lige at stå, Finja. Prøv lige at se, hvor meget det har regnet for den røde huset. Det er sindssygt. Er du klar? Yay! Nu skal der lige finde jer lidt i gang. Jeg vil ikke ride hende så meget i dag, fordi hun har jo været lidt sløv. Eller sådan. Det er lidt svært at forklare, for nu kender jeg hende ikke så godt. Jeg har kun haft hende i 5 måneder. Så det er lidt svært at vide, om der egentlig er noget galt med hende, eller om hun måske bare er lidt påvirket af vejret. Eller, altså det kan være 120 forskellige ting. Men senere i dag kommer dyrlægen. De ringer en halv time inden de kommer, så derfor tænker jeg godt lige kunne nå at skridt trav og galoppere hende lidt i dag. Og lige nå at ride hende lidt. Egentlig ville jeg redde hende bidløs, men jeg har glemt mit udstyr i den anden bil. Lige nu kører jeg jo min kærestes bil. Så ja, lige nu der varmer hende bare op, håber på, hun er frisk, og at der selvfølgelig ikke er noget galt med hende. Jeg tror ikke, hun er ondt eller noget, fordi hun virker glad og tilfreds. Hun er bare sløv, og i går, da vi var til terræntræning, virkede det sådan... Jeg sagde allerede til min mor i opvarmning, at det føltes som om, at hun var mærkelig. Men jeg kunne ikke rigtig sætte en finger på, hvad det var. Og da vi så begyndte at springe, sådan, hun sprang egentlig pænt nok, men hun virkede bare ikke til at trække så meget på springene. Og ja, det var hele bare lidt mærkeligt. Så nu har vi bare bestemt os for, at vi får dyrlig ud, og bare lige få en til at kigge på hende, sådan til at vi er sikre på, at der ikke er noget galt. Jeg vil helst ikke have, der noget galt med hende selvfølgelig. Det her spejl trænger godt nok til at blive vasket af, Finja. Nu er jeg i gang med at skridte Finja af. Hun var mega dygtig og var frisk, så det var dejligt. Ja, så hun var faktisk rigtig god i dag. Jeg forlangte ikke så meget af hende. Jeg redde bare lidt for langt tøj, da jeg skal tage og galop. Men hun var rigtig god og svarede pænt frem, så det var dejligt. Jeg håber ikke, at dyrlægen finder noget som helst med hende. Og det tror jeg nu heller ikke, hun gør. Måske har Finja bare haft nogle lidt dårlige dage. Men jeg er i hvert fald glad for, at jeg meldte fra til stævnet. Der er ingen grund til at tage afsted, hvis man har en dårlig mavefornemmelse. Så ja, nu skal hun bare lige skrides af. Og så har jeg lige fået en besked om, at hendes regndæk er kommet hjem, så det skal ud hen bagefter. Så er Finja færdig for i dag, og nu skal hun ind og sætte sig. Og dyrlægen har også lige ringet, og hun vil være her om en time, og så er klokken cirka 1. Så er Finja blevet sadlet af, og nu har hun lige fået sit kuglerdækken på. Det er forresten fra Mio, altså Horsewear. Det er et mega fint kuglerdækken, og jeg har købt det brugt. Nu står hun bare lige og spiser lidt brab og venter på, at dyrlægen kommer. Hun kommer om 40 minutters tid cirka, imens der vil jeg køre ud og hente hendes regndækken, plus jeg faktisk også har købt nogle tilskudsprodukter til hende, som skulle være godt mod immunforsvar. Hun har godt nok ikke været snottet her i dag, så det er godt. Men jeg har alligevel købt noget til hendes immunforsvar, som hun kan få, når vi skal op til et stævn for eksempel. Fordi når de så kommer ud til stævn, så er der masser af nye bakterier. Og så holder jeg lige ud foran Circle K, og nu skal jeg lige ind og hente pakken fra Rallis Deluxe, hvor der ligger et regndækken i. Og det der tilskudsfoder, det er... Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad det hedder. Det hedder et eller andet fis. Det er en eller anden urt, der skulle være meget god for immunforsvaret. Så det skulle Finja selvfølgelig have, sådan til at hun ikke bliver ved med at blive forkølet. Så har jeg lige hentet den. Glæder mig til at se dækket. Det var ret flot på billedet, men det var lidt svært at se, hvordan farven var. Så det skal jeg lige hjem og kigge. Så er jeg lige kommet ud i stallen igen. Jeg får kørt lidt i dag, men lige nu venter jeg bare lige på dyrlægen. Det må være lige ved at være tid, til hun kommer. Og så glæder jeg mig til at se, hvad hun siger til Finja. Nå, Finja. Er det mærkeligt? Så har dyrlægen tjekket noget af det igennem, og hun er faktisk lidt øm heroppe ved... Ikke sådan, hvor sadlen har ligget, men sådan lidt længere op, hvor hun faktisk en gang har fået kiropraktor, så vi skal have kiropraktor til hende igen. Temperatur og luftvej er fint nok, så det er jo meget dejligt, men vi tager alligevel lige nogle prøver, bare for at være sikre på, at alt ser ud, som det skal sådan, i forhold til hvide og røde blodlegemer, tror jeg, hun snakkede om. Så ja, det bliver nok bare det til at starte med. Så har dyrlægen været her, og der var ikke sådan noget umiddelbart galt med Finja, udover hun havde lidt med ryggen, som hun var sådan lidt påpasselig med, eller sådan, så... Det gør jeg lige for at tjekke sadlerne i morgen, og så får hun kiropraktor i næste uge. Og så har hun også bare lige, dyrlægen har lige taget nogle blodprøver af Finja. Bare lige for at være sikker på, at alt er, som det skal være. Og det satser vi selvfølgelig på, at hun er.
Så ja, nu skal hun egentlig lidt ud på fold, så hun kan nå det i dag. Klokken den er 1:30, tror jeg. Måske lidt i 2. Så kan hun lige nå at få nogle timer på fold, og hun skal følge sit nye regndækken på. Så kan I måske lige se dækken en lille smule, men nu er Finja klar til at komme op på fold. Er du klar til at komme på fold, Finja? Så er Finja kommet på fold. Nu står hun lige og græsser. Mens jeg lige får taget nogle billeder ind, men de bliver faktisk ikke særlig gode, så det er lidt noget. Sikke dejligt vejr. Nu har jeg lige fået taget nogle billeder af Finja. Jeg håber noget af det blev godt, men jeg ved det sgu ikke helt. Det var fordi det var mest spændende at tage billeder af en hest, der bare står og græsser. Men ja, nu vil jeg i hvert fald lige hurtigt køre ned ad mur, og så vil jeg hjem og slappe lidt af. Nu har jeg bare lige ligget og slappet af et par timer. Det trænker jeg virkelig til. Jeg har virkelig været god til at læse, fordi jeg har haft rigtig travlt. Så hver dag er det, jeg bare stået på arbejde, Finja, og læse sådan 3-4 timer. Så det var virkelig rart med en dag her i dag, hvor jeg ikke har lavet det helt store, bare været ude og hygge mig hos Finja, og så lige lavet et arbejde i morges, men det var ikke særlig slemt. Så ja, nu har jeg bare lige set Dr. Phil, det er et virkelig mærkeligt program, og nu vil jeg egentlig tage op og træne. Så ja, det gør jeg i Fitness World. Så har jeg lige været oppe at træne. Jeg var oppe at træne ben, og det var faktisk ret hårdt. Jeg har ikke så meget tid til at træne her på det sidste, på grund af, at jeg har så meget med studierne. Men nu fik jeg kommet op og trænet, og det var godt. Jeg fik trænet en time, så nu skal jeg egentlig bare lige op og have noget aftensmad, tror jeg. Og så skal jeg bad, og så tror jeg egentlig bare, måske skal jeg læse lidt i aften, eller så skal jeg bare slappe af og bare nyde, at jeg nærmest har en fridag i dag. Nu sidder jeg lige og redigerer billeder for i dag. Jeg ved ikke, om de blev mega gode, men jeg vil i hvert fald gerne lige tage nogle af hendes nye fine regndækken, hun har fået. Så det skal jeg bare lige sidde og redigere nu. Og det her, det er min baggrund. Mit skrivebord roder virkelig meget. Prøv lige at se det her billede af mig, Bronx. Jeg savner ham mega meget. Det her billede, det er 6 år gammel eller sådan noget, men det er mit totalt yndlingsbillede. Men lige nu skal jeg bare til at åbne Lightroom. Det er det program, jeg redigerer i. Og det er et program, der koster omkring 600 kroner eller 1000 kroner. Jeg kan faktisk ikke helt huske det, men det er omkring. Okay, jeg tager de i mig. Billederne blev faktisk ret gode. Jeg ved ikke, om man helt kan se det her, men ellers kan I smutte ind på min Instagram, Ravni Christian. Og her kan I lige se dækken en lille smule. Det blev faktisk ret fint. De kræver bare lige lidt farve og lidt redigering. Og jeg kan se vanddråberne her. Så jeg blev færdig med at redigere billederne. Der blev sådan 5-6 gode, og det plejer der sådan at være, når jeg lige har taget billeder i 10 minutter og kvarter. Så det var egentlig fint nok. De var meget værre end... Nej, de var meget bedre, end hvad jeg troede, de ville blive. Så det var dejligt. Så nu skal jeg egentlig bare lige slappe af. Klokken den er så småt ved at være 8, og jeg vil bare nyde resten af min fri aften. Og måske så redigere den her video, sådan så den kan være klar sådan ret hurtigt, fordi ellers så glemmer jeg det bare, og så synes jeg det er lige meget, men... I hvert fald, så håber I har en rigtig god dag, og jeg synes, det var sjovt at filme med sådan en dag i mit liv, selvom jeg ikke har lavet noget særligt i dag. Hvis jeg skal lave flere sådan en dag i mit liv, så kommenter det lige nede i kommentarfeltet, og husk at like videoen, hvis I kunne lide den, og så håber jeg, vi ses næste gang.